Hører vi. Hvad hedder du? Jeg hedder Lene Jensen. Hvor længe har du arbejdet på Elmetoppen? 20 år. Hvad lærer du på sygeværelset? Jeg ser mad. Hvad er det for noget? Det er froske. Det er ikke på bordet. Den er rigtig froske. Ja. Hvad deltager du i andre? Deltager du i akuteterne her på Elmetoppen? Diskotek og bingo. Har du så hørt om vores smitte? Nej, det har jeg ikke hørt. Hvad kunne du tænke dig, at vi skulle skrive på om din smittevis? Ja, jeg kunne godt sige, ja. Jamen, hvad kunne du tænke dig, at vi skulle skrive? Lav. Tak for det. Ja, tak.